Hej og velkommen til. Mit navn er Rasmus fra Cyklop, og jeg vil i dag introducere jer for vores robotviklers kontrolpanel på CSM 52. Kontrolpanelet består af 4 hoveddele. Vi har programfunktionen, så har vi funktionsparametre, vi har parametre og programvalg, og så har vi start-stop-funktionen. Under vores programfunktioner har vi 3 ting, vi kan vælge under. Vi har en enkel vikling, hvor maskinen vil køre i top. Trykker vi igen, så lampen blinker, er det en vikling i top med vandtæt lukning. I midten har vi valg af emne, der skal køres. Lyser knappen ikke, betyder det, at vi kører en almindelig europalle eller lignende til. Lyser den fast, kører vi et rektangulært eller meget langt emne. Blinker knappen, betyder det, at vi kører en rund palle eller et rundt emne. Til sidst har vi folievikling i top og bund. Og igen kan vi køre en vandtæt vikling, hvis den blinker, hvor maskinen vil køre op, lave vandtætning og køre ned derefter. Vi har vores funktionsparametre, som vi kan styre ved knappen i midten, hvor vi enten kan vælge folieringer i bund, folie spænding, fast højde eller bredde på emnet, hastigheden robotten skal køre rundt om det ønskede produkt, hvor hurtigt vi skal køre op vises ved en fast lysende lampe, og ved en blinkende betyder det hastighed på vej ned af folietøjet. Det næste vi har er, hvor mange sekunder maskinen skal fortsætte med at køre, når den har forbipasseret emnens højde. Og til sidst har vi antal folieringer i top. Alle vores parametre og programvalg styres fra parametrevalgsknappen, og skal vi vælge et program, holder vi knappen i bund, hvorefter vi kan vælge, hvilket program vi vil køre ud af de 10 programmer, som maskinen den tilbyder. Når man har valgt sit program, trykker vi i midten igen og kan begynde at ændre de parametre, der er. Maskinen gemmer selv det, som vi putter ind, så når jeg vil ændre antal folieringer i bund, jamen, så gemmer maskinen det selv automatisk. Når vi har færdiggjort vores ønskede program og funktionsvalg, sætter vi folien på pallen og trykker start.